Yes. Halv 8. Klokken er halv 8. Jeg er ved at tømme noget video. Den er næsten fuld, den her. Men jeg har en ny en her. Så den skal jeg ned der, så skal jeg til at bruge den næste. Så når den er fuld, den koster 1160 kroner. Når den er fuld, så er der altså 1000 kroner igen. Det er sådan rimelig super meget, jeg tager. Så jeg kan godt begynde at fylde den op allerede, så den er fyldt. Det mangler lige 1 gigabyte og sådan noget. Så jeg skulle lige ud og... Hvis man får det bedre at rode med filer og sådan ting, når jeg ikke optager video, fordi en eller anden dag kommer jeg til at optage noget, som ikke skal på video. Når jeg sidder og roder med min computer, så. Så det vil jeg lige vente med at gøre, fordi jeg så har genveje i tanden. Så du skal sætte bare lige at lave en ekstra video. Jeg skal lige tørre det sidste slam op med det der. Så til gengæld, så får jeg sådan en helt sort badekar. Så er det klar til næste gang. Jeg går ikke i bad som tit. Jeg går kun bad 2 gange om ugen og sådan. Jeg skulle have været stoppet 10 år, så jeg vil gerne have en ny lejlighed. Så er den her op igen. Så er den klar til næste gang. Så det tør over en halv dag før det kommer der været bad, før det er tørt. Nu ser jeg mange timer, så er det ikke vådt. Fugtet over det hele der. Så jeg vil gå og se videre den der genvideo. Så jeg har så været i bad. Badet og blivet barberet. Så på onsdag er det en 15. Så er det halvdelen gennem måneder. Så skal vi gennem den uge. Igen denne uge til fredag, og så næste weekend. Så på næste mandag, så kommer YouTube-penge fra en af. Men jeg retter det. Det er ikke ret det her. Mangler at få kømmeulden ud.
først tørre det morgen herude i morgen måske. Når jeg kommer derude i morgen, klokken 8:30, eller så, så er jeg slet ikke fugtig at være døde. Jeg gider ikke med i dag. Det var meningen, jeg ville læse noget på Wikipedia, men det kamera vil ikke tænde. Kamera vil ikke tænde, for at det er 100% opladt. Det tager 30 timer.